Peqertat uku tassa Svalbard noib aannaniittut sikusiumut sapaatipakunnerani arlalinni ilaalluta issitup imartaanukassaagut immaqalu qalasersuarmut apuutivikkumarluta. Hej Christian, det bliver jo vildt. Godt. Kom. Ja, vi må se, hvor langt de kommer her. Ja, hvad mener du med det? Jamen, det ved vi jo aldrig, fordi isen bestemmer jo meget heroppe. Med 7 uger? Hvordan har du det med 7 uger på en isbryder? Nej, man skal bare tage en, der er i gang, og så lave planerne, og så lave dem op igen. Odin ilaafigissavarput taanasikusiutit Skandinavia mersut anginersarat issitup imartaanukassaagut narsuuqqaava tiguariartussavarpullusooq. Silaannaap allangornerata siku issittumiittoq aatsippaa imarpik inuup oqaluttuasaanerani siullerpaamik anguneqarsinnaalerpoq tassaniluk isuussutit inuiaat assiingitsut pissarsiffigерусуппаат qallunaat ilismatusartut attennit Danmarkikalaallillununaat sinnerlugu uppernarsaatissani katersiartorput issittummi imartaata naqqataanskit kungeqarfiata oqartussaaffigерусуппаа naalagaafik avunga qalasersuaq angullugu ilaneqassaaq. Vi kommer så, når vi er på grænsen, hvor åen kan klare. Afhængig igen af isforholdene, og også om isen er under pres. Fordi selvom vi så bryder isen, så lukker rens bag åen sig meget hurtigt igen. Og så var vi svært ved at gennemføre i hvert fald de seismiske målinger i det område. Så en del af de målinger, I skal lave, de kan simpelthen blive forhindret af isen? Det kan blive så svært, og så vi risikerer vores udstyr, og det har vi prøvet en gang. Men det er så i sidste ende jo en beslutning, kaptajnen skal gøre, om vi kan komme derind, fordi hans fornemmeste opgave er jo sådan set, at vi ikke sidder fast, i hvert fald ubehjælpeligt fast, så vi kan komme tilbage igen. Ikke? Og det der, hvor kommer luften ind i luftkanonen? Det kommer ind herhen. Det er luften, der kommer ned her. Adortunik issitup imartaanut kivisitassaniq piarersaaneq ajornakusoortor peratrenhaamarat aquppaa. Luften løber ind her, kommer ind i det her kammer og ind i det her kammer. Isen er absolut det store problem heroppe. Det er vores største udfordring, det er der ingen tvivl om. Og hvis det hele så lykkes, hvor stort er det område, som Danmark og Grønland så kan få kontrol med? Det vil være 150.000 kvadratkilometer. Og det er 3 gange så stort som Danmark. Man får retten til at udvinde ressourcerne på under havbunden. Og det er normalt jo, det man tænker på er normalt jo olie og gas. Sapaatipakunneranaataatsimi sikusioriarlutik atortut siullerpaamik imaanut kivisinneqassapput. Nu blæser det så meget, altså det er ikke styrskib. Nej, men vi sætter bare noget bly på. Ja. Kaapili 300 meteriusoq mikrofonitalik ilisimatusartut imaanut kivisippaat taavasilaannaap naqitsinera atorlugu qammutilik immap iluanut seqquutigineqartarpoq sakkortuumillu qangortillugu mikrofonit qaarnerup immap naqqanut akisuanera immiuppaat ilisimatusartullu taamaasillutik immap assinga pissarsiaraat ingerlaneraalli sikumit ajornartorsiortinneqarpoq. Altså jeg synes, issituationen er lidt den er lige på kanten til det vi kan klare. Vi er tæt på grænsen for, at det ikke kan lade sig gøre. Vi kan rykke nogle af luftstangerne over. Det vil sige, så kan vi ikke fylde kanonerne. Vi kan rykke nogle kabler over, som skal trikke kanonerne. Så kan vi heller ikke. Så virker det heller ikke. Ilisimatusartut imartami inuit ikinnerpaat ilisimasaqarfigilaagaanni uppernarsaatissaniq pingajussaa katersipput. Christian Markussen, hvor er det arktiske ocean sådan mere præcist?
Jamen, det ligger jo på toppen af verden, ikke? Fordi Nordpolen er her, og så er der jo de arktiske kyststater, som jo er Grønland, Canada, USA, Rusland og Norge. Så alt havet herinde, det er det arktiske ocean, vi taler om hele tiden. Jeg har taget et kort mere med. Nu skal du se. Her kan man se, der hvor vi skal hen herude, der ligger Nordpolen. Her er Grønland. Og så har vi det arktiske ocean, det centrale del af det arktiske ocean her. Hvor er det, vi skal hen? Det er så specifikt Amundsen-bassinet, der går her, og så Lomonosov-ryggen, vi skal besøge. Lomonosov-ryggen, som er en undersøisk bjergkæde, som man kan se her. Ja, det er den, og den går faktisk helt fra Grønland, Canada, helt over til Rusland. Portunersuit udguderiet, imma iduaniittut nassaarissaqarpavut, imma linaqqa assidiorneqareqpat. Sikuli aqutissamik assersuileraluttuinnartoq ajornartorsiutissamik siumuivugut. Hvad er der sket? Jamen, vi er røgnet ind i noget is, så vi har simpelthen fået det hele rykket i stykker. Vi har først lige fået det ombord nu her, og vi kan sådan se, hvad skaderne har været. Det første, der skete, det var, at hele den her kanon her, den under selve sejladsen, blev den trukket ud af vandet, og fordi den blev fanget af en af de her kæmpe isgosser, der kommer ind under skibet. Så vi kan simpelthen se rester af det her is, det sidder stadigvæk her. Og det har så gjort, at de her kabler, som sidder over på siden herovre, de er blevet rykket i stykker. Den har siddet heroppe, og er blevet flænset af på grund af, at isen har haft fat i den. Og så har de har så fået rykket kablerne over, simpelthen skåret dem over, ligesom med en skævbider. Skulle I simpelthen have ladet være med at smide udstyret i vandet her? Har det været for farligt her? Vi bliver nødt til at gå til en eller anden grænse, og vi kan ikke sige, hvornår det sker. Så jeg mener ikke, det har været uansvarligt at gøre det på nuværende tidspunkt, men der er nok en stor sandsynlighed for, at vi ikke går videre i det her område. Siku ingerlafigiuminakkaluartoq ingerlaarfiit marluk miiterinik 4000 tinik ititigisut pingaarutiqartullu naqqisa qaleriaarneri assidiorneqarput. Det er jo egentlig fantastisk, at vi, når vi ser ud af bagom skibet og ser vores udstyr i det der kaotiske miljø der, at vi får nogle data, som man overhovedet kan bruge i den her sammenhæng. Du har været ekspeditionsleder før. Du er leder af den her ekspedition. Du er rigtig erfaren på det her punkt. Hvad siger det her dig? Bliver det her stykke havbund en del af Danmark og Grønland? Jeg ved jo, at sedimenterne her, også fra andre data, er tæt på at kunne opfylde den sedimentform, vi har. Og det kan i visse tilfælde være tilstrækkeligt til at kunne trække grænsen af kontinentalsoklen helt ud til det sedimentpunkt. Udvide Danmark og Grønlands domæne helt herud? Ja, domæne, altså retten til ressourcen på under havbunden. Det er jo det drejer sig om. Olie og gas osv. For eksempel, ja. Det er jo forrygende. Her ligger vi flere 100 kilometer ude i ingenting, i metertyk polaris. Og pludselig så dukker et norsk luftpudefartøj op. 2 mand ombord i det her fartøj, komplet med vindmøller og det hele. De skal have brændstof. Vi har brændstof med til dem, og så har de fået nogle reservedele droppet med et fly i dag også. Yngve Kristoffersen, 71 geograftor i Sittumilu, ilisimasassarsiortartutut ilisimanneqartor, umiarsuarmi naalagavu. Yngve Kristoffersen nip i geortaatalu sikusiut, sivisuatsiaamik malittussaagaluarpaat, qaatsiartaatilli, sikukkoornissani ajornartorsiutigaa. Det vi virkelig er på jakt etter, det er å finne ut av hvordan ble Polhavet til. Når du er forsker, så er du på en evig skattejakt. Skattejakt for å finne ut hvordan naturen fungerer. Det er vanvittig interessant. Hvis Danmark og Grønland skal udvide helt herud til, så skal forskerne den vej og finde ud af, hvor den store undersøiske bjergryg, der hedder Lomonosov-ryggen, hvor den begynder. Ellers duer opmålingerne herfra ikke rigtigt til noget, så vi skal ind i den endnu tykkere is. Tydi avannarparterpugut. Og det kommer her.
апеққуллу налунартоқ эққарсаатигисариақарпарпут иммап наққа суурuna пигинеқартариақарпа қаласерсууп наққатанмаркит кисимигани пиумаваа уссит аққартартуата 2007ми ерфаласортик қаласерсуарми иммап наққани наппарпаат ассилисаат илисматусартунут марлуннут такутиппарпут. Det her med, at nogen gerne vil eje havbunden heroppe, hvad tænker I om det? Det er da ganske naturligt. Altså, man vil jo, hvis der er nogle, man har vedtaget nogle internationale love omkring, hvor ens grænser de er, så vil man jo selvfølgelig udnytte den mulighed, der er i det system, så man ligesom kan få de ressourcer, som der eventuelt er. Jeg synes, når man er heroppe og sejler rundt heroppe, så virker det stadig lidt abstrakt, at man kan eje Nordpolen. Altså, jeg betragter det som, jeg ved godt, man kan heller ikke eje Sydpolen, og man kan heller ikke eje Ækvator. Altså, jeg kan sagtens forstå, at man forsøger at udbrede sit område, men Nordpolen som sådan, så det er sådan et objekt, som jeg ikke rigtig kan forestille mig et ejerskab til. Før vi sejlede fra Svalbard, så udsendte Greenpeace en pressemeddelelse om lige præcis den her ekspedition. Så skriver de, hvis enkelte lande får lov til at gøre krav på Nordpolen, risikerer vi, at det unikke naturområde bliver genstand for skadelige olieboringer og fiskeri. Forskerne, der deltager, har et personligt ansvar. Er det rigtigt, at I har et personligt ansvar for det her? Nej, det synes jeg ikke. Man kan give os et personligt ansvar for det. Det må være politikerne, der tager det ansvar. Lars, har du et personligt ansvar for den her ekspedition, og det den fører med sig, måske? Jamen, altså, selvfølgelig så tænker man jo altid tanken om, at hvad der kommer til at ske heroppe på et tidspunkt. Det kan jo ikke undgås, at du tænker på, om her på et tidspunkt kommer til at stå lige så mange jack-up-platforme, som der er den mexikanske golf. Altså olieplatformen? Ja. Portunarsuit uuderiit immap iluaniittut sannaat ilismatusartut maanna aatsaat uppernarsaatisaqartilerpaat. Så hvis du peger ikke drejer den forkerte vej, når den er over til den rigtige side. Det hele går jo ud på at hente de her data op. Danmark vil gerne eje det her stykke havbund. Det er jo derfor, I laver det, I laver. Hvad tænker du om det? Jeg synes, det er et positivt formål, og så håber jeg da også, at der findes noget olie i undergrunden. Det er en del af målet. Og så tror jeg, at Danmark og Grønland er ansvarlige nok til at kunne administrere. Så alt det her med, at olie er farligt, det kan ødelægge hele naturen her, det tænker du ikke over? Jo, det gør jeg, men jeg tænker også, at vi er et sted, hvor teknologien er kommet så langt, eller den når at komme så langt, at det er muligt, og at det bliver forsvarligt. Jeg synes, det er spændende. Det er en ære at være med til det her projekt. Ligesom at hvis vi nu ender med at få Nordpolen, så har vi sådan en lille personlig plet. Så bliver du en del af historien? Det synes jeg lidt. Det er koldt nu, det er over midnat, det blæser rigtig voldsomt, og vi står og venter på, at en sten, en klippeblok måske kommer op fra havbunden. Den skal være med til at bevise, at Lomonosov-ryggen her hænger sammen med Grønland, og forskerne er rigtig spændt nu på, om det lykkes. Uliaqarsinnaanera ullumikkut eqqoriaannaarneqarsinnaavuq. Sådan da. Der er masser i. Det er simpelthen en del af Lomonosov-ryggen, der er på vej op her. Immap naqqaullunikkut ilismaneqarpiangilaq malunnaatilimmillu uliaqarsinnaanera ilimanarpallaangitsoq paasisat siulliit takutippaat. Det er godt nok noget mærkeligt stads. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er lavdeling. Der er lavdeling. Det er skifer. Der er noget skifer i hvert fald. Det er meget godt. Meget godt. Lugter af svovl. Nej, det lugter ikke. Nej, det er ikke, hvad det er. Hvad tænker du med det samme, når du ser den? Jamen, den ser ud, som om den kommer der, altså som den har siddet nede på havbunden, mere eller mindre. Det er ikke en, der er transporteret langt, fordi de der skarpe kanter vil ikke overleve det. Hvis den er transporteret, så er de runde.
Tænk på dem, der ligger på stranden derhjemme. Indgår denne her i bevisførelsen for, at bjergkæden dernede er en del af Grønland? Den kommer i hvert fald til at give et indikation af, hvad den består af. Og det kan så indgå i argumentationen, ja. Er der olie hernede på bunden? Jeg skal ikke komme med nogle skråsikre meninger. Jeg tror, der var en geolog en gang, der sagde, at han ville drikke al den olie, der var i Nordsøen. Ikke? Jeg tror ikke, han havde overlevet det. De analyser og de beregninger, de viser, at det her område ikke er rated højt. Der er virkelig mange mellemting. Og så går du ikke for tæt på kanten. Hvordan ved du, at isen holder? Ja, men det der, du går ikke for tæt på kanten. Nu skal jeg komme ud og vise dig, hvad vi plejer at gøre. Hvis vi slår hernede i, og det holder, Ja. så kan du stå helt herude. Nå, okay. Du kommer ned i vandet? Kommer ned i vand, ja. Så den der sender et lydsignal ned på bunden, der kommer igen, og så regner du ud, hvor dybt der er? Ja. Lige her, hvor vi står nu, der er der 4.012 meter. 4.000? Så skal det lige korrigeres for lydens hastighed i vand, så det bliver lidt mindre. Der bliver nok 3.900 cirka. Vi er ikke oppe på Lomonosov-bryggen mere? Vi er ikke på Lomonosov-bryggen. Vi er kommet ned af kanten og ude i oceanbunden. Det knirker? Ja, og det er simpelthen den 12 kHz lydbølge, vi sender afsted ned mod havbunden. Den lille lyd? Den lille lyd, ja. Ingerlaqqipput sapaatipakunnerinaarladinni sikuitsukkooriarluta qalasersuarmut ingerlanissatsinut piareersalerpugut ilismatusartut qalasersuarmi uuttortagassaqanngikkaluarput taajaannali pisunut tamanut qitiuvoq allalli tikereersimavaat. Alla har ju lite olika ritualer. Vissa människor ristar in sin kärestas namn i flaskpost som de sänker på havets botten och flera olika sådana här saker har gjorts då. Qalassersuartikissagutsigu aqqutissatsinut tullermut tikkuussisussa perblade piareerpaa. Nå, og der var alle skiltene. Ja, jag har också varit med och planterat metallbit, rostfri metallbit med mitt egna namn och sånt som har fått åka ner så. Den ligger någonstans bredvid den ryska flaggan på botten. Umiarsuup inuttai taamaasinnerani immikkut ittumik sungiusagaqarput. Vi har jo planer om at skal stå på hovedet, når vi kommer til Nordpolen. Jeg skal stå på hovedet, og Sofie skal, og en hel del flere. Så kommer det til at ligne, at vi står og holder verden med på hovedet. Hvordan det? Hvis de nu står på hovedet, sådan her, alle sammen, ja. Og så ligesom har flade ben, og så man så vender kameraet og tager et billede af det, ja. Så kommer det til at ligne, at de står ligesom ude i verdensrummet, og så dem, der holder verden. Så dem, der står på hovedet, de står ligesom og løfter jordkloden til vandet. Det er jo et sted mere på landkortet, man kan sætte et lille nål i. Og sige, her har vi været. Og kigge ned, kigge rundt, og kigge ned på hele verden. Føles det. Det kan man jo ikke. Og det der med at være på alle tidszoner, og der er ingen Corioliskraft. Der er ingen hvad? Ingen Corioliskraft. Du ved, jorden drejer jo. Man drejer jo om sin akse, som går igennem Nordpolen. Så lige når man står på Nordpolen, så er der jo ikke sådan noget, der drejer rundt. Det er det, der får de store skysystemer til at dreje det ene vej på den nordlige halvkugle, og den anden vej på den sydlige halvkugle. Så lige på Nordpolen, der er der ikke nogen kraft. Der er den 0. Men jeg tror ikke, man kan mærke det. Men tænk, hvis man kunne. Tror du, at selve Nordpolen spiller en rolle, når Danmark og Grønland gerne vil eje havbunden heroppe? Det tror jeg, ja. Det handler så om ligesom at sætte sig i en position og sætte ligesom Danmark på kortet. Immap iluani portunersuit atuarluit ingerlavugut portunersuit portunerat sumerpiaq aallartinnersoq paasissallugu Danmarkimut kalaallit nunaannullu pingaaruteqarpoq. Så det her billede, som er ved at tegne sig her,
det er det billede, som dit ekkolod laver nede under skibet lige nu? Ja. På den måde får vi rigtig gode data op af skroningen. Nej! Ej, men hvor er det vildt. Man kan jo se, bjergene begynder der. Ja. Han drejer rundt her. Ej! Og det er 1400 meter højt, bare det her lille forbjerg. Det er starten af Lomonosov-ryggen. Så der begynder udvidelsen af Danmark, sådan teoretisk set i hvert fald. Det man i bund og grund skal for at gøre krav på en større del af søterritoriet, det er følge nogle spilregler, som FN har sat op. Ja. Og man skal fortælle, hvor dybt er der. Og så er der 2 punkter mere. Det er, hvor er der 2,5 kilometer dybt, og hvor går det fra at være skråt til at være fladt, altså foot of slope, eller foden af skråningen. Ja. Hvor er den? Det bliver skrevet ned, skåret i sten, nagelfast. Det er ud fra det, vi regner. Det er ud fra det, vi regner hvad? Ja. Regner vores udvidelse ud. Danmark og Grønlands udvidelse. Danmark og Grønland. Kongeriget Danmarks udvidelse, ja. Ja. Har der nogensinde været nogen nede på den her bjergryg? Formodentlig ikke, nej. Man må regne med, at det arktiske ocean er uendeligt stort, og der kommer ikke særlig mange herop. Og der er måske rigtig opmålinger, moderne opmålinger af god kvalitet. Der er måske en enkelt procent af hele området, der er målt op. Resten er gætværk. Qalasarsuarmut qanittumi portunarsuit immap iluaniittut ilaanni portuner 2700 meterisut portutigisoq ilismanneqangitsoq ilismatusartut nassaareriasaarpaat. Danmark kipkalaallilununaata biomassaqarnerusinnaanerat taamaasilluni paasinarseriasaarpa. Potentielt er det jo interessant, at vi har fundet noget, der ligger længere ude end det, vi kendte før. Og det fører så potentielt længere ind i det kravområde, som russerne har. Og det er rigtigt nok, her i det her område vil der være overlappende krav. Og hvad sker der egentlig så? Ja, der har man jo besluttet, at det skal ordnes på ordentlig vis inden for rammerne af havretskonventionen, eller ved forhandlingen i første omgang, og så er der så nogle andre, der kan komme ind og løse konflikten. Nogle domstole, hvis det kommer så langt. Ja. Men krig bliver der ikke. Det har man jo sagt, at det skal der ikke være i det her område. Kaptajn Andersson agustip 22 unnukut nalunaqutaq arfinerpingasungortoq issimasunikatersortitsivoq. Qalasarsuaq tikingaalerparput ingerlariaqqissinnaajunnaarpugulli. Hvor langt er der igen? Jeg tror, den står på 89,59, så der er 0,9 mil, så alt andet lige cirka 1600 meter. Og kan det tage tid her? Ja, det kan det godt, fordi der er nogle skruerygge her, som vi har bokset med, så det kan godt have lidt tid. Anorupsarfallu ingunerit portusursuangortippai sikusiutillu maskina 25.000 hestekraftiusoq tamakkisikkaluarluguluunniit taakku aqqutigineqarsinnaangimmata qalasarsuarmut apuunniarluta uiartereqqaartariaqarpugut nalunaaquttab akunnerinemarlunni ingerlariarluta ornigarput kiisami tikipparput. Welcome to the North Pole. We can see that it's not that easy to get here. 2 nautical miles can be really far sometimes. I would like to propose a toast and thank everyone who made it possible. Thank you. Cheers. Cheers. We'll hopefully find a place where we can go on to the ice and make the traditional photo of the group. After we have taken the photo, we make sure that we take everything with us again. We don't leave neither flags nor anything else at the North Pole. Nannunik nasittorput siulliuvoq uagullu qalasarsuarmiinnitsinni malunnaartitinissarput piareersarparput ujarak atermi kingartornilik imaanut kivisinneqarpoq. Der står jo noget dernede i forvejen. Ja. Hvad tænker du om det? Det kan være, at vi har væltet det russiske flag. Med den sten der? Og Europa Nordpolen. Nej. Nu har det fået selskab af en lille sten for mig. Men du skal være hurtig, for jeg står kun 2 sekunder. Jeg står 47. Nej, jeg står højt. Ej, nu står jeg. Jeg kunne godt mærke, at den her is den var helt fantastisk god at stå på. Hvorfor er det er fantastisk at være her? Fordi det er så svært at komme herop.
Fordi når man er her, så føler man bare, at det her, det kan ikke blive tommere og vildere. Mere fjern fra alt det, som er derhjemme. Kan du mærke noget historie, når du er her? Jeg kan mærke summen af alle de ting, jeg har læst om is, og alle de mænd, som har kæmpet og stridt sig frem de sidste 300 år. Det summer sig op her. Jeg ved godt, det er en fortyndet version. Vi har haft det godt undervejs, så det har været en luksustur, men jeg kan mærke det. Alle de opdagelsesrejsende, alle dem, der ville herop, Perry, Scott, ja. Dem alle sammen. Alle de bedrifter, alle de anstrengelser, alle de forberedelser, der er foregået her igennem de sidste 250-300 år, det er simpelthen summen af det. Jeg beundrer dybt dem, der har kæmpet sig herop til det yderste nord. Det må jeg sige. Det er simpelthen lidt så meget, de har spist deres sidste hunde. De har jo ikke vist, om de kom hjem igen. De har virkelig kørt på pumperne de sidste 800 km. Det er helt vildt at tænke på. Okay, kig til fotografen nu. This one. Imma naqqani suli uuttortagasaqarpoq sulilu sapaatipakunnerini arlalialunni sikuyutsumeererluta sikuyutsup killinganut pivugut. Så er der bjørn! Fantastisk. Det er jo meget typisk, så kommer man herned i, hvor vi er lige ved at være væk fra isen, og så er bjørnene der lige pludselig. Det er her, de lever, det er her, de kan få sæler, det er her, der er liv i vandet. Sikuyutsumi angalanert naalerparput Svalbard ullut arlaqanngitsut qaangiuppata tikissavarput. Er du selv tilfreds med resultatet? Ja, altså i kraft af, at vi netop har været i det område, hvor vi manglede data, det synes jeg er meget tilfredsstillende. Og også så, at vi sandsynligvis for første gang har fået noget bjergsprøver fra havbunden, fra Lomonosov-ryggen op til overfladen. Ja, det er jo formentlig første gang overhovedet nogensinde, at det er lykkedes. Er I kommet tættere på at dokumentere Danmark og Grønlands krav? Ja, vi er kommet et godt skridt videre. Du virker ret godt tilfreds, er det rigtigt? Jo, men man er altid godt tilfreds, når skal vi sige, ens plan er gået op sådan nogenlunde. Det var sådan en meget jysk formulering. Betyder det, at du er godt tilfreds? Ja. Syv uger i isen er ved at være forbi. Der er stadig ubekendte. Hvordan vil konflikten med Rusland folde sig ud? Skal området udnyttes, eller skal det fredes? Men en ting er sikkert. Danmark og Grønland er kommet meget tættere på ejerskabet til et område her, der er næsten 4 gange så stort som Jylland, Sjælland og øerne til sammen. Plus selve Nordpolen.